Men du er en karakter. Tidligere var du den skøre onkel, ikke? Da vi er sin tissemand frem i tide og utide. Så skal det fandme komme. Nå, men det er du jo. Du gør det stadigvæk. Ikke? Den kommer op stadigvæk. Indimellem. Eller op og op. Det er meget. Det er måske så meget svært. Jeg tror efterhånden kun dit vedhæng kommer op ligesom julepynten en gang om året. Men du har jo ofte bekræftet, at du har en lille diller. Det har du jo sagt, men du er jo også glad for at arbejde med 35 mm. Så er det helt liggende. Og du er jo til dogme 6. Kunstig belysning og gerne håndholdt. Så det kan jeg forestille mig. Du er ikke caster på din film, men det er jo i sidste ende dig, der bestemmer, hvem der er med. Er det ikke? Ellers så kunne du ikke selv være med i nogen af dem. Sådan må det vel være. Så må det vel hænge sammen, ikke? Og vi har faktisk været med i en film sammen. Det ved jeg ikke, om du ved. I regel nummer 1. Det har ikke gjort indtryk på mig, Carsten. Nej, det gjorde det heller ikke på mig. Jeg må google det. Vi spillede ikke sammen. Vi havde ikke en scene sammen. Det var ikke sådan, vi var i ske, alt det der. Men var det, regel nummer 1. Det var ikke Hot Men Cool Boys, vel? Nej, det var ikke pornofilmen. Det var der ikke. Der var jeg kun til casting. Nej, det var regel nummer 1 fra 2003. Der havde jeg en lille rolle i, og siden da har du ikke ringet, og det synes jeg er lidt irriterende, fordi jeg... Nå, men jeg er faktisk en god skuespiller. Jeg har intensiteten. Kan du ikke mærke det der? Ja, cool. Og jeg kan også have vreden. Og smerten kan jeg også... Au, for helvede. Kan du se det? Og kærligheden, Peter. Peter, Carsten, jamen Peter! Hænger du ikke den lille røde frem? Så jeg kan det hele. Du ringer bare, så finder vi ud af noget. Du kan godt se det, ikke? Jeg har det hele, og jeg ved, du er god til at ændre mening, så det kan godt være, du sidder og tænker nu, idiot. Men om nogle år, så tænker du, fuck, ham får jeg fat i. Tillykke med det. Tak til Carsten Bang. Der i øvrigt bor i Svendborg, som han selv siger, hvis ens fans ikke vil komme til ham, så må han jo tage til dem. Næste grilltaler er skuespilleren og revykongen Henrik Lykkegaard. En mand, som, ja, hvordan skal man sige det, hvis smilehuller man altid ser, faktisk så ofte, som man på et tidspunkt er i tvivl om, det rent faktisk er navler, han har siddende i kinderne. Han har været inde i Bamse fra Bamse og Kylling som tredje mand efter tålmodigt, at han måtte vente på, at Søren Hauge Fagsbøl og Lars Bom havde gjort sig færdige. Hans seneste parodi på Anders Fogh blev i bladet Dansk Skolerevy anmeldt som, og jeg citerer, en flot oversminket gengivelse af Farshad Kholghi. Mine damer og herrer, Kobærbollens godfader, en sjov herre, Henrik Lykkegaard. Peter Aalbæk, kære Peter Aalbæk, jeg kender dig ikke. Sådan personligt, men jeg kender dig professionelt. Jeg er jo, udover Carsten, en af de få skuespillere, der har fået lov til at spille sammen med dig på film. Og det har været en lidt traumatisk ting for mig at komme over. Men nu starter, hvor det startede. Hvis man bliver ringet op af en filmproducent, som siger, at du vil være med i en film, så bliver man glad. Når man så finder ud af, at Peter Aalbæk også skal spille med, så tænker man, de er virkelig ude i skide rent casting med det her. Det var da lidt et antiklimaks at få at vide, at man skulle spille sammen med blotteren fra herre Følge. Jeg vidste, at du har produceret pornofilm, og uden at nogen så skævt til dig af den grund, sikkert fordi alle vidste, at det var den eneste måde, han kunne få et sexliv på. Men jeg siger altså ja til rollen, og det skulle jeg måske aldrig have gjort, for da vi kommer til at optage dagen der, så kommer instruktøren hen og siger, Peter, han kommer et øjeblik, og han laver helikopteren, siger han så. Cool nok, tænker jeg. Det har jeg set i blader på tv. Det er ligesom den måde, han markerer sig på. Men hvad jeg ikke vidste, det var, at det skulle foregå oppe i en helikopter. Han skulle simpelthen stå oppe. Du skulle stå oppe i en helikopter og flyve hen over Sofie Storgård og mig, mens du... Det er der, det bliver lidt svært for mig. Det er næsten 10 år siden. Jeg har ikke kunnet tale om det siden, men... Jeg vil bare sige, at jeg aldrig før eller siden har følt mig i den grad pisset på. I lige se klippet her. Tak for hjælp, din
jeg snakker ikke, hvad jeg skal sige til dig. Jeg kan sige tak for skænken. Jeg håber i den grad, jeg kan gøre gengæld en dag. Tak for det. Tak, Henrik Lykkegaard, for den urimeligt spændende historie. Peter, kan du klare mere? Det er så sød, lille pus. Peter, du er jo en af de få velhavende ældre danske mænd, som ikke er kendt for at være sammen med unge piger. Og det er jo dejligt at se, at de unge piger trods alt sætter en grænse. Lad mig sige det sådan. Men Peter, man kan jo dårligt komme omkring dit navn, uden at billedet af en stor cigar og en bar røv, det dukker op på nethinden. Eller i, på det her billede, som er taget fra et blad for. Og på et tidspunkt vil jeg jo sige, sådan som jeg husker det, så kunne Zentropa, de kunne jo ikke sende en dansk film på gaden, uden at Dansk Tobakskompagni og, må jeg have lov at sige, dit lysstofsfarvede skrotum fyldte mere i nyhederne, end krigen på Balkan gjorde. Men det har du gudskelov lagt bag dig. Men du bliver jo stadigvæk beskyldt for at have en lille diller. Det kommer vi ikke udenom. At dem, især dem, du har kommet på tværs af, de beskylder dig jo for det. Og der er jo ikke noget galt i at have en lille diller. Gud bevares jo altså. Og faktisk så har vi spurgt eksperten på området, Johan Ørting, om hvad man sådan rent lagen gymnastikteknisk kan stille op, hvis man ligesom dig er dillermæssigt udfordret. Prøv at se her. Altså har man en lille penis, er der masser af ting, man kan gøre. Men en meget, meget effektiv ting, det er, at man kan klaske sit penishoved mod håndfladen, hver gang man går ud og tisser. Det gør man 50 gange i en måned. Så får man en penis med en chaminonsformet hoved, og det er det, kvinder lægger mærke til. Det er det, vi kan lide. Hvad fanden foregår det? Men gider man ikke at klaske, så kan man jo også kompensere. Og det er den måde, jeg synes er den bedste. Det er, at man tænker om sig selv, jeg er en stor pik. Min isse er en pik, min hænder er en pik, min måde at bevæge mig på, min måde at røre hende på, er en stor pik. Hmm. Men hvad så, hvis man har sådan en som den der? Okay. Ej, nej. Ej, det kan man ikke. Ej, det gider vi altså ikke, det der. Ej, kan vi lave det om? Ja. Det kan alligevel blive for tragisk. Peter Jakob Tinglev er den næste grilltaler heroppe, som, ja, må jeg have lov at sige, han har jo så ufattelig mange skjulte talenter, at det faktisk er mig en gåde, at vi ikke kan finde bare en eneste af dem. Manden, der efter sigende skulle være i stand til at losse en marmorkage fra Aldi ud over 30 meter mærket, uden så meget som at få en krumme på sig. Han er hjernen bag film- og tv-succeser som Far til Fire på Hjemmebane og Det Vildeste Vesten. Utrolig, at han kan afse tid til os at være her i aften. Men han er et genuint morsomt menneske, mine damer og herrer. Jakob Tinglev. Det er jo spændende, så mange mennesker er samlet her. Det er ikke en gruppe af mennesker, man normalt ville forvente at se samlet. Det er det aldrig, når Brian Mørk sidder i tv-studie med så mange kendisser. Men det er jo dig, det handler om, Peter. Og du har jo altid været som en søn for mig. En stor, uforskammet teenager, som man allerhelst vil have, flytter ud af landet. Men som man alligevel vil komme til at savne. Og det er jo det, der er så fantastisk ved dig. Det er nok din største kvalitet som menneske, Peter. Du vokser på folk i kraft af dit fravær.